Jamen, altså, et eller andet sted har vi vundet en sølvmedalje. Det er klart lige på dagen, og i dag har vi tabt en guldmedalje, og specielt når vi var så tæt på. Og det tager selvfølgelig lige noget tid at synke den. Altså, jeg vil sige, det er jo altid en dag, der lige afgør, lad os sige, 3 ugers arbejde, ikke? Og i dag der blev det så negativt. Men igen, altså, alle de andre dage har været rigtig gode, og det er gået godt, og vi har, kan man sige, spillet os frem til vores første VM-finale, og det kan vi selvfølgelig være glade for. Det tror jeg også, alle vil være sådan, når de kommer lidt, men altså, det er jo selvfølgelig altid surt at være så tæt på. Hvordan smager dit glas rødvin lige nu? Ej, det smager stadig godt. Altså, turneringen er over, og vi har faktisk gjort det rigtig godt. Lige på nær selvfølgelig 5 minutter i dag, hvor vi godt har ønsket, at det var gået endnu bedre, men altså, ellers så kan vi selvfølgelig være godt tilfredse, det er der ingen tvivl om. Og kan du til sidst lige holde din medalje op foran kamera, så vi lige kan se den? Jeg siger selvfølgelig, at den må godt have været lidt mere gylden, men det er da bedre end ingenting. Den er fantastisk flot. Tillykke med det, Bo.